Tryk subscribe. Vi skal ud og køre på en lang rutsjebane. Prøv lige at se det her sindssygt noget. Og det her, det er altså Skibidi Toilet Kart Ride, som kommer til at blive sindssygt fedt. Fordi vi kan altså også lige vælge inden der, hvad vi vil være af forskellige karakterer. Okay, og jeg tænker ikke, hvis vi skal være Shadys. Vi skal godt nok ikke være Shadys outfit. Det er mega kedeligt i forhold til noget. Hvad? Undskyld mig. Hvad er det her? Står den med AK-47, eller hvad sker der? Okay, og den her, den er regnbuefarvet. Vælg lidt. Okay, det er sejt. Men hvad er det over? Det er en rutsjebane-toilet-ting. Og der er alle mulige andre ting. Okay, der er vildt mange toiletter. Der er også helikopter-toilettet. Oh my god, der er mange. Men hvad er det der? Der er med bomber. Og okay, der er sindssygt mange forskellige toiletter. De er faktisk virkelig seje, dem her. Men jeg aner ikke lige, hvad vi skal vælge. Men jeg tror altså, vi vælger den der regnbue-en. Jeg synes, den var rigtig sej. Okay, hvorfor står der ting bag på det der toilet? Okay. Fadok. Okay, der står ting bag på de der toiletter. Det skal der også være plads til. Ved du hvad, jeg tror... Kan vi lige få lov til at vælge den her? Kan vi blive den her? Nej, hvad? Okay, det koster så åbenbart Robux. Det er kun de her morphs herovre, der er gratis. Okay, jamen så vælger vi da bare et af de seje her. Ved du hvad, vi vælger det med solbriller så. Vi vælger det her morph. Det er det her toilet, vi skal være i dag. Okay, så vi kunne slet ikke få lov til at vælge de der om bag, men det koster Robux. Og det gider jeg altså godt nok ikke betale. Det kan jeg godt fortælle jer. Nej, i hvert fald ikke igen. Det gør jeg ikke. Sådan her. Jeg har allerede brugt over 1000 kroner i den her måned på flere Robux til videoer. Så gå lige ned og smid et like, for det er i hvert fald folkens, det er alt for mange penge bare at bruge på Robux. Og det er ikke lige penge, jeg får igen på den måde. Men det får jeg bedre koncentreret derude, ikke? Lad os se. Fordi nu skal vi rigtig langt i den her vogn. Og jeg glæder mig lidt, fordi at oppe for enden deroppe, skulle der være et stort skibidi toilet, som vi kommer til at køre ind i til sidst. Og det glæder jeg mig så meget til, virkelig. Men vi skal også lige passe lidt på, fordi jeg aner ikke, er der checkpoints undervejs? Det må der næsten være, ikke? Okay, det er der måske ikke. Er det deroppe et checkpoint måske? Det kunne det godt ligne, ikke? Jeg håber det er, fordi ellers så kommer det her virkelig til at tage lang tid. Og det kommer til at være mega svært. Fordi fejler man bare én gang. Okay, jeg tror det er nu, vi skal eksperimentere med, hvor meget speed vi kan have på. Fordi, at vælger man at eksperimentere for sent, så er det bare ærgerligt, hvis man falder ned, ikke? Så nu gør vi det sådan her. Det her, det er forholdsvis meget speed i forhold til før. Vi har ret meget speed på lige nu. Altså, jeg har sat den 4 gange op eller sådan noget i alt. Og det er ret meget. Men lige nu... Der kører vi stadig fint. Jeg tror, det er det her, vi bliver nødt til at holde den på lidt tid. Okay. Men lad os lige prøve. Altså, op ved slutningen her, der skal vi det 100% speed fuldt op. Altså, vi skal have så meget speed på. Er I sgu tro det, løgn? Virkelig, altså, det skal I glæde jer til at se. Det skal I virkelig gøre. Oh my god. Men man optjener også penge undervejs, siger den. Money. Jeg har 30 money nu, fordi jeg har kørt langt på rutsjebanen. Okay, så hvis vi optjener penge undervejs, så må man kunne bruge det et eller andet sted. Der skulle være nogle penge et sted, man kan bruge, tror jeg. Og prøv lige at overveje, hvis man tjener Robux på det her. Hvor fedt det kunne være. Oh my god, det kunne være nice. Der er det godt nok fuld fart på den her vogn. Prøv lige at se, hvordan vi bare speeder hen af her. Okay, det er super, det er super, det er super. Ved du hvad, kan vi skrue den en mere op? Jeg prøver lige. Jeg ved godt, det er måske lidt dumt, hvis man fejler, ikke? Men prøv lige at høre. Hvis man ikke tager nogen chancer af livet, så bliver det en lille smule kedeligt, ikke også? Så nu prøver vi bare at sætte speeden lidt mere op. Altså, det her, det må være fin speed, ikke? Altså, okay, hende der, eller ham dernede, kører også forholdsvis hurtigt. Så jeg tror, det her må være fin speed. Jeg prøver i hvert fald ikke at sætte den mere op. Det tror jeg ikke. Fordi så kommer den der person der til at komme foran mig, fordi jeg kommer til at falde ud. Og vi skal ikke falde ud. Prøv at jeg kan godt løbe for. Jeg falder ikke ud af det her. Prøv at lave mig. Hvor dum jeg ser ud også. Prøv at se, hvor dum jeg ser ud. Helt seriøst. Står bare med et par solbriller på. Den mest mærkelige frisyre, jeg nogensinde har set, tror jeg. Altså prøv at overveje, at det går op i sådan en spids deroppe. Altså det er som om, at håret kører tilbage og kører op i den der spids. Og så med en lille smule skæg. Ikke barberet fuldt. Heller ikke noget skæg som sådan. Og så den her mærkelige mund med et surt ansigt. Seriøst, hvor mærkeligt kan det ikke lige være? Man kunne næsten ikke gøre den her figur mere mærkelig, som stikker op af et toilet med en firkantet hals oven i købet. Det er ret mærkeligt. Okay, vi har stadig kun 40 money. Okay, der er altså også en deroppe, der har sindssygt mange money. Ved, er det for tiden, man er inde på banen? Det er det. Hvert minut får du 10 money. Så der er en heroppe, der har 570 money. Han har været inde i 57 minutter. Hvor mange minutter er det egentlig? Jeg skal over, hvor meget det er. Det er sindssygt. Men man kan også bruge money et sted, tror jeg. Fordi der er en herhenne, han har været inde i 25 minutter. Og han har kun 45. Så der er et eller andet sted, man kan bruge det, tror jeg. Det er ikke herinde, vel? Det koster Robux det hele, ikke? Jo, det gør det i hvert fald. Jeg skal ikke bruge nogen Robux, det kan jeg godt fortælle jer. Ikke flere Robux på det her. Nej, vi skal ikke engang bruge nogen Robux. Ja, jeg prøver lidt at lade være. Det gør jeg godt nok. Og vi er også ved at være oppe på den der platform. Det kan være, det der, man kan bruge det. Fordi, altså, det kunne være ret lækkert. Og nu er vi jo faktisk ret tæt på efterhånden. Det er vi godt nok. Og det har kun taget os 5 minutter. Det er ikke engang fordi, det er alverden. Altså, man kunne virkelig bruge lang tid, hvis det var, man bare skulle sidde her i sådan mega mange minutter. Men 5 minutter er faktisk ikke særlig lang tid på sådan en her bane. Det er det virkelig ikke.
Altså, jeg føler lidt, at der er nogle af de her baner, jeg har spillet, som jeg har siddet... Nå, det er rigtigt. Det var Cartwright Delivery. Da vi nåede til map 2 eller sådan noget. Jeg sad i seriøst over 2 timer og prøvede på den. Mens det bare blev kuttet ned til omkring 10 minutter. Og det var, hvad I kunne bruge på at se det. Altså, over 2 timer, folkens. Er I klar, hvor længe det er bare at sidde og spille Cartwright, hvor man skal prøve at køre? Det er alt for lang tid. Okay, jeg ved ikke lige, hvorfor den ligger her. Kan den lade være med det? Please? Okay, det er alle cards, der lægger. Oh my god, jeg tror virkelig, at Roblox har problemer, PT. Synes, alle spil fryser bare en gang imellem. Så er det som om, at alle bare står stille i nogle sekunder. Og så kommer alle igen lige pludselig. Og der var mega mand, der livet der, fordi Roblox lige frøs. Jeg blev så forvirret også. Altså, jeg var lige ved at live selv. Men altså, så frøs det op igen, synes jeg, det var. Nu virker det. Det er perfekt. Okay. Jeg nåede lige at blive bange. Prøv at se, den der person også hælder helt ind på mig nu på grund af det der lag. Det er sådan noget. Men okay, det er fint nok. Så længe vi stadig er kørende. Vi er stadig kørende. Den der person har måske lidt mere speed på end mig. Det kan være derfor personen er ved at indhente. Det er lige meget. Det er fuldstændig ligegyldigt. Ved du hvad, vi kører den hellere safe. Hellere safe end lige pludselig at falde ud over, ikke? Og så skruer jeg alligevel lidt op. Det er lidt dumt, shit. Det er dumt. Fordi det er sikkert det der gør, jeg falder ud, ikke? Det er sikkert det der gør, jeg falder ud. Det er det sikkert. Oh, er det der checkpoint? Please, at det er det. Det vil være rigtig lækkert. Nå, det er halfway. Ja, er vi så der nu? Det må vi være. Ja, nu er vi ved halfway. Så jeg tror, vi har checkpoint heroppe, hvis det er, vi falder ned. Det håber jeg dog ikke, vi gør. Det må vi meget gerne lade være med, faktisk. Okay, lad os lige skrue lidt mere op. Bare fordi, at der er en person bag mig lige nu. Og det er ikke så fedt, hvis han kører ind i mig lige pludselig. Okay, er han stadig på vej, eller hvad? Nej, er han livet? Hvad? Hvorfor livet man lige, inden man kommer halvvejs? Okay, det er lidt mærkeligt. Det er faktisk virkelig mærkeligt. Åh, nej. Åh, nej, ikke der på. Åh, han er ikke livet. Han er der. Hvad? Okay, jeg føler, han var meget tættere på mig. Det kan godt være, at han ikke var det. Det kan være, fordi han var nede på de der. Det ved jeg ikke. Altså, nu er jeg i hvert fald ret langt foran, og jeg har skruet den ret meget op. Så nu kører vi med forholdsvis meget speed i forhold til ham. Ja, jeg tror faktisk, vi kører pænt meget hurtigere end ham. Jeg ved heller ikke, om det er smart at køre så hurtigt. Men i hvert fald, det virker ikke. Og det virker lige for nu. Jeg ved ikke, om det bliver ved med at virke. Men hvis det ikke gør det... Åh, nej. Åh, nej. Nej, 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 nej. Hvorfor er der cards deroppe? Hvorfor er der nogen, der er crashet? Åh, oh, nej, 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 nej. Okay, vi skal skynde os pause. Pause! Det virkede ikke. Det virkede seriøst ikke. Åh, oh, nej. Oh my god. Skal vi seriøst til at bakke? Det tror jeg, vi skal. Der er ikke andet for. Nej! Oh my god. Hvordan, jeg hopper ind i en anden vogn. Kan vi komme op til de her vogne igen? Ved du hvad, hvis jeg lige løber på skinnerne her, ikke? Vi løber på skinnerne. Nu tænker vi strategisk. Vi løber lige på skinnerne i et kort stykke tid. Så ser vi, om vi kan få dem her pushet af vejen. Kan vi gøre det på nogen måde? Nogen mulig måde. Kan vi... Okay, måske hvis vi bare sætter den her til at bakke ud over. Bak, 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 bak. Jeg prøver at fikse det, mester. Okay. Hold stille. Okay, jeg prøver at få ham her til at bakke. Vi får ham til at bakke lidt. Det er super. Og så hopper vi ind i hans vogn. Åh, ups. Jeg kom til at crash hans vogn. Nej, det var ikke med vilje, mester. Det var ikke med vilje. Det var det virkelig ikke. Åh, nej. Vi crashede ham lige. Nej, okay. Jeg ved ikke. Please, at vi ikke ruer hele vejen tilbage. Så bliver jeg rigtig ked af det. Okay, godt. Man spawner faktisk her. Men man spawner med sit normale outfit, hvilket selvfølgelig ikke er lige så fedt. Okay, og nu kører vi sammen. Nu kører mig og ham der sammen. Og det tror jeg også, det er fint. Nu sætter vi den 4 op, ikke? 4 op sætter vi den. Og så prøver vi bare at køre. Vi kører sammen med Angry, som overhovedet ikke ser særlig angry ud. Altså, hvis I ikke vidste for den, så betyder Angry altså sur. Og han ser ikke særlig sur ud. Det gør han godt nok ikke. Altså, han ser faktisk ret glad ud. På en eller anden måde. Han står sådan lidt med sådan et smirk smile. Altså sådan lidt til siden. Men også ret... altså, han virker ret glad, ikke? Og jeg rækker bare tunge. Jeg har altid rækket tunge i Roblox. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for det. Men det er ret grineren. Okay, nu håber jeg godt nok, at den der kart-ting røg væk deroppe fra. For ellers kommer det her til at være virkelig sjovt, når vi kommer derop. Ja, jeg håber virkelig, den er væk. Vi kører i hvert fald med forholdsvis meget fart på her. Åh, oh, nej. Pausede han den? Okay, man skal ikke pause den. Angry, du pauser den ikke, okay? Aftale! Aftalen er lavet nu. Vi kommer ikke til at pause den her kart. Den kommer bare til at køre. Og vi kører helt fint. Så længe vi kører sådan her, så skal det hele nok gå. Oh my god, vi mangler meget vej. Hvad, vi mangler meget? Okay, jamen det skal nok blive spændende at se, hvor lang tid det kommer til at tage at komme ind i Skibidis. Okay, det er Skibidis toilet der. Det må vi lige kigge nærmere på, når vi kommer derop. Hold da op, det ser dumt ud. Hold da helt op. Oh my god.
By the way, folkens, nu hvor vi lige sidder her, så kan vi lige så godt lige fortælle en lille smule om, hvad der er sket for nyligt. Fordi, at inde på Geeks hjemmeside, altså geek.dk/shadysmc, vil jeg lige anbefale jer at gå ind på. Der er også link ned i beskrivelsen, by the way. Der lige kommer musemotter ud, og det er de simpelthen de fedeste musemotter nogensinde. Så hvis I ikke allerede har tjekket dem ud, så skynd jer at tjekke dem ud i hvert fald. Det kunne være mega, mega fedt. Og ja, altså så er der selvfølgelig også alt det andet merchandise, der stadig er ude. Så gå ind lige og tjek det ud i hvert fald. Okay, vi er nu bare nødt til et lige stykke, men det hakker lidt. Altså, det er som om, at vi bouncer en lille smule i den her vogn. Jeg føler ikke, den er helt sikker i forhold til, hvad den burde være. Men det er også fint nok, ikke? Altså, så længe vi kommer igennem det, det er det vigtigste, jeg tænker på lige nu. Det er bare, at vi kommer igennem banen uden at dø. Vi skal simpelthen ikke falde ned. Og jeg er slet ikke, når vi er så højt heroppe. For jeg ved ikke engang, om vi sætter checkpoint, hvis vi ryger ned til det nederste level. Det kunne meget godt være, at vi får checkpoint dernede, hvis vi falder derned. Så det skal vi ikke gøre. Vi falder ikke derned, fordi jeg tror muligvis, der er nogen, der blokerer vejen. Ellers vil der være flere oppe halfway. Men det er der ikke. Så der må være nogen, der blokerer vejen eller noget. Hvor? Hvad? Ham jeg har kørt sammen med hoppe ud af banen? Okay. Fair nok. Jamen han lever bare. Det er da helt fint. Altså så har vi den bare for os selv. Det er da også fint nok. Altså så kan vi bare klare skibbity card ride her. For sig selv. Det er meget bedre jo. Okay, prøv lige at se, hvor meget vi mangler. Vi mangler hele det her stykke op her. Så skal vi køre rundt i de her cirkelting. Op der. Rundt her. Op ad det der store ned, og så fuld fart ind i... Hvor dumt kan den ikke også lige se ud? Seriøst, hvad er det der? Det er jo ikke skibet i toilet. Seriøst, de har lavet små skibet i toiletter hernede, der faktisk ligner det rigtige. Og det der, det er det skibet i toilet, vi skal køre ind i. Hvor dumt er det her egentlig? Okay, nu er vi nået til her, hvor det begynder at gå opad. Heroppe, der begynder det at gå rigtig, rigtig meget opad, men her, der går det også allerede lidt opad. Okay, det er spændende. Kan vi klare det? Jeg håber virkelig, vi kan. Det gør jeg virkelig. Oh my god, altså hvis vi ikke klarer det, så ved jeg simpelthen ikke, hvad vi lige gør. Det ved jeg godt nok ikke. Vi skal klare det nu. Ellers så er vi nødt til at tage det hele op nærmest. Altså, hvis jeg falder ned her. Det gider jeg virkelig ikke. Det skal jeg virkelig ikke gøre. Jeg må ikke falde ned nu. Det bliver rigtig, rigtig ned, hvis jeg falder ned. Oh my god. Please, please, please. Ikke fald ned, Shadys. Ikke fald ned. Vi kører bare stille og roligt, ikke også? Prøv lige at se det der toilet. Oh my god. Hvor er det dumt. Hvor er det dumt. Hvor er det dumt. Oh my god. Nu er jeg forresten, folkens. Jeg udgiver også en sang med Judex her den 1. september. Jeg ved ikke, om I vidste det. Men der kommer en sang ud der. Og det skal I virkelig glæde jer til. Så gå ind og følg os på Spotify, hvis I ikke har gjort det. Så kan I også lytte til Nu Sprang Mit Hus Igen. Som jeg altså udgav sammen med Judex også. Her tidligere på... Det er ikke tidligere på den her måned. Men for en måned siden cirka. Der udgav jeg altså Nu Sprang Mit Hus Igen. Og der er allerede over 60.000 af jer derude, der har hørt den på Spotify. Det er jo fuldstændig sindssygt, folkens. Så virkelig, gå ind og lyt til den. Det vil virkelig, virkelig være fedt i hvert fald. Og lad os så lige komme afsted her. Vi skal op mod det sidste. Det her, det er noget af det sidste, vi overhovedet skal gennemføre. Og please, at vi kan være winner i det her. Jeg vil så gerne gennemføre det. Det vil jeg virkelig gerne. Okay, vi skal bare op ad nogle enkelte gange mere. Please. Shadys, nu gør vi det. Nu gør vi det simpelthen. Vi gør det nu. Prøv lige at se, hvor højt op vi allerede er. Altså, vi er lige ved at være der på lige at se noget, hvor jeg startede. Det der var noget, hvor jeg startede. Det er næsten ligesom at være et fly, det her. Alting bliver mega småt, når det er så langt væk. Altså, overvej det lige. Hvad? Okay, og jeg glæder mig lidt, fordi her på den sidste strækning, der skal vi jo speed up. Jeg ved ikke lige, hvor meget vi kommer til at speed up. Fordi jeg har simpelthen ikke tænkt mig, hvis vi skal starte forfra. Det gider jeg bare ikke. Så vi kommer ikke til at speed fuldt op, men vi kommer til at speed ret meget op, tror jeg. Vi skal bare være sikre på ikke at falde ud. Det vil virkelig være noget. Så skal vi i hvert fald lande på skinnerne, sådan, så vi kan gå resten af vejen. Ja, det ville også bare være pænt nederen at gå resten af vejen. Vil det ikke det? Det synes jeg. Okay, vi... Dej, der har... Hvad? Hvordan har han ikke gennemført det? Han har spillet 156 minutter. Hvordan har han ikke gennemført spillet? Okay, jeg ved det ikke. Det er lidt crazy. Har bare de 1555 money. Jeg har kun 170 money, og jeg har næsten gennemført det nu. Okay, det er jo skørt det her. Det er jo seriøst skørt. Åh, vi kommer der til nu. Vi kommer der til nu. Lad os se. Okay, vi spoler. Bare lige en lille smule op, ikke? Skru op, skru op, skru op, skru op. Shadys, så kører vi. Så er der fart på. Go, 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 go. Lige det skib i det toilet smule. Eller mund her. Go, kom nu. Vi kan godt det her. Vi skal bare lige igennem. Oh my god. Det kører vildt. Det kører vildt. Ja, tak. Vi gjorde det. Vi gjorde det rent faktisk. Vi er winners. Vi har vundet skib i det toilet card ride. Hvad sker der lige for det? Okay, jeg aner ikke om det der er tilbage til spawn eller hvad det er. Jeg ved ikke lige, om jeg har tænkt mig at gøre det med det samme. Lad os lige se. Skal vi have... Ved du hvad, vi tager den blå på det passer til outfittet her, ikke? Sådan der. Og der er teleport til spawn. Så tager vi den... Ved du hvad, vi tager den røde af dem her. Bare for at hente et andet farve. Red path. Ja tak. Hvad er det her? Er det en portal? Nej, det er det ikke. Okay. Lad os lige prøve at gå til spawn en gang. Og lad os lige prøve at se, om vi kan sige hej til nogle folk. Se, der er faktisk mennesker her. Kan man blokere dem? Nej, okay. De har slået det fra. Men jeg kan virkelig irritere folk alligevel. Fordi hvis jeg nu lige hopper ned her på skinnerne, ikke? Hvis jeg bare står her. Og så
Der. Ej, jeg er så tavlig. Nej, hvor er jeg ond. Hvor er jeg ond. På det år, jeg bare lige ødelagde spillet for dem. Nej. Okay, prøv lige igen. Prøv lige igen. Oh, oh my god. Hvordan kan den fortsætte? Vi sætter den bare til at køre modsatte retning, ikke? Vi spoler bare så meget tilbage, så når han aktiverer den igen. Prøv at se her. Bum! Vi ses, mester! Hej! Oh my god! Han flyver tilbage. Han flyver bare hele vejen tilbage. Oh my god. Det er dumt, det her. Det er så dumt. Okay, er der flere, vi lige kan jagte her? Der er en deroppe. Okay, skal vi løbe? Vi kommer virkelig til at skulle løbe, hvis vi skal nå ham der. Han kører også bare hurtigt! Hvordan kan man gøre det? Okay, det er fint nok, det er fint nok, det er fint nok. Vi kan godt nå det her. Vi kan godt nå det her. Vi skipper bare lidt vej. Vi hopper hele vejen over hertil. Lige hertil. Og så hopper vi bare ned i hans vogn. Kan vi lige lande ned i den? Please. Okay, vi failed. Vi failed, vi failed. Okay, sådan der, ikke? Så pauser vi den. Nej, ved du hvad? Vi sætter bare speeden op. Men vi kan godt lige pause den først, ikke? Okay. Så sætter du bare speeden på. Kør! Oh my god! Han fløj ud over! Han fløj seriøst ud over! Oh my... Okay, jeg føler mig også tavlig nu. Men i hvert fald, jeg vil ikke ødelægge spillet for flere mennesker. Det er simpelthen for tavligt at gøre. Hvis du er under video, så kan du smide kæmpe like og subscribe til min kanal. Det er vi mega, mega glade for. Og ellers, så er der ikke så meget at sige ind. Vi ses bare i næste video alle sammen. Hej!